Jensen, Danmarks mest kendte lystfisker, var hoveddommer, da de første Danmarks mesterskaber i fluebinding blev afviklet i Holstebro i går. Fluefiskeri. Nogen tror det bare er en tot vat på en fiskesnøre, og så ud til åen med lommelærke og stråhat. Men sådan er det ikke. 23 af Danmarks mest fingernemme lystfiskere tørnede sammen i dag ved det første DM i fluebindingens svære sport. Stor miniatyrkunst, men lad os slå fast med det samme. Fiskene er ligeglade. Gammel uldflue, der man kalder dem ikke, der ikke fanger lige så godt fisk. Men altså, der er en, ved alt hvad vi gør her i livet, der er der mest tilfredsstillelse ved at gøre tingene godt. I dagens konkurrence skulle de øvede binde to klassiske fluer, den svære Thunder and Lightning og den her Royal Coachman. De ikke øvede kunne nøjes med en almindelig coachman og så en Harry Mary. Der er jo næsten ikke den fluebinder, der ikke prøver på at finde sit eget mønster. Og det er jo det fascinerende ved det, at folk de lærer at være kreative. Man skal ikke være kopister, og bare det her det er jo kopi, hvor man laver givende mønstre, prøver på at binde dem så godt som muligt. Men den enkelte, han har en stor fascination i, at han kan selv finde ud af sine idéer. Efter 4 timers konkurrence kåres mesteren, og præmierne uddeles af Danmarks vel nok kendteste lystfisker. Uffe, hånden på hjertet, vil du ikke hellere have været fiskeriminister? Nej, det vil jeg ikke. Men det der med at fiske flue, fiske, det er jo virkelig noget, som alle mennesker burde tage sig tid til en gang imellem, uanset hvad man beskæftiger sig med. For det er meget, meget lærerigt. Dels er man spændt hele tiden. Det der med, at man går og slapper af, det er det rene brøvl. For man ved hele tiden, at om 1 sekund, så har du verdens største fisk på krogen. Lad os slutte med et kig på en af de yderst livagtige finalefluer, inden rengøringskonen dukker op.